Velkommen til anden del i forklaringen af, hvordan integralregning virker. Godt. I den her del, der skal vi se på, hvorfor at det er integralregning kan finde det her areal under vores graf. Første del, der så vi ligesom, hvordan det var, vi rent faktisk gjorde og lavede lidt ting. Men det er nu, vi rent faktisk kommer til at se, hvorfor det virker. Så det kan komme til at blive en lille smule teknisk, men vi gør som hjælp matematik. Vi tager et skridt ad gangen, og så skulle vi meget gerne ind med at forstå det hele. Godt. Lad os tage fat på det. Jamen, vi siger ligesom, at det har noget at gøre med at finde areal, når vi skal finde de her stamfunktioner, som var det modsatte af at differentiere. Godt. Så lad os lave en ting. Vi tegner en eller anden funktion her, eller en eller anden funktionsgraf. Jeg siger, at det er en voksende funktion. Så vi skriver lige her, det kan være grafen for funktionen f af x. Og jamen, det vi så laver nu, det kan virke lidt besynderligt, men det er, at vi laver noget. Vi kan ikke rigtig se, hvad det er, men fra nu af så siger vi, a af x, det er arealet under grafen frem til punktet x. Så hvis vi skraberer det her område, sådan her, frem til punktet x, så a af x, det er, hvor stort det her område det er. Godt. Okay. Nå. Men vores påstand er så, at den her arealfunktion, som vi kalder den, jamen når vi differentierer den, så kommer vi til at få den funktion, vi faktisk finder arealet, hvis graf vi finder arealet under. Så vi skriver her, a mærke, vi differentierer den, x, det skal give f af x. Okay, det sætter vi lige i en lille boks her. Godt. Okay, jamen altså vi kan se, at vi skal til at differentiere noget, så er det måske meget smart at hive fat i, hvordan var det nu definitionen var af at differentiere noget. Så jeg skriver lige definitionen af en differentialkvotient op herover. Hvis man har set film 2 i rækken om differentialregning, så ved man, at der var to muligheder for ligesom at definere det. Den ene, det var at sige, jamen hvis vi skal differentiere noget, så siger vi a af x plus delta x minus a af x divideret med delta x, så siger vi, det nærmer sig a mærke af x, når delta x nærmer sig 0. Godt. Den kommer altså også lige, den kommer lige i sådan en lille buet kasse her, eller boble. Godt. Okay. Så vi håber på en eller anden måde, vi kan komme frem til det her udtryk, der står her. Fordi så, hvis delta x går mod 0, så har vi altså fat i differentialkvotienten. Godt. Okay. Men lad os se på det. Vi kommer til at gøre os nogle betragtninger, og det bliver sådan lidt ud af det blå, at det nærmest kommer til at opstå. Men vi tager et skridt ad gangen, og så skulle det hele gerne give mening. Godt. Jamen, herovre på vores tegning, altså vi vil gerne komme, der er noget med noget delta x herovre, så det kunne være nærliggende at lave et hjælpepunkt herovre, der hedder x plus delta x, hvor vi altså lige er gået delta x længere til højre. Godt. Og vi husker, at det var jo en voksende funktion, så det her punkt herovre, det ligger altså højere oppe end det her punkt herovre, som har værdien f af x. Og punktet herover, det har altså værdien f af x plus delta x. Godt. Okay. Nu er pointen, at vi kunne tænke os at sige noget om arealet af den boks, jeg ligesom farver lidt mere nu her. Godt. Den kunne vi godt tænke os at sige noget om arealet af. Okay. Jamen, kan vi udtrykke den ved hjælp af vores arealfunktion? Ja, måske. Ikke helt, fordi vores arealfunktion, det var jo en, der fandt arealet fra 0 og frem til x. Men det kan vi jo sagtens løse det her. Så kan vi bare finde arealet fra 0 og frem til x plus delta x. Så har vi hele det her store område. Så kan vi bare trække området a af x fra. Right? Det skriver vi lige herover. Så det der område der, skriver vi lige her. Og jeg laver lige sådan en lille træk mellemting her. Jeg skriver lige areal. Ja, jeg rykker mig lige om lidt, så man kan se lidt mere, og så tegner jeg lige området. Whoops, det her område. Jamen, så måden vi fandt det på, det var ved at sige, arealfunktionen af x plus delta x minus arealfunktionen, hvor vi satte x ind. Godt. Så de to ting, det er det samme. Og nu kommer det der med, at vi skal gøre os lidt betragtninger. Nu tager jeg lige lidt flere farver i spil her, og kommer til at skifte en masse rundt med tuscherne. Godt. Jeg siger, det område, vi fandt her, hvis vi tager venstre endepunkt her og maler det grønt, så er der en kasse her, den grønne kasse.
lad mig lige sige, dens areal vil altid være mindre end det areal, vi ønsker at finde. Så det skriver vi lige her. Areal af, og så var det den lille kasse der, lille rektangel, det vil altid være mindre end eller lige med det der. Godt. Så lad os lige få skrevet det op. Det er altid mindre end eller lige med det ønskede areal. Godt. På den anden side, så kan vi også gå over til højre endepunkt, som er f af x plus delta x. Så tegne en kasse her. Den kasse, den vil altid have et areal, der er større end det område, vi ønsker at finde arealet af. Okay, jamen så lad os skrive, at det er areal af den store kasse. Whoops. Godt. Og det var altid, arealet af den store kasse var selvfølgelig altid større. Godt. Kan vi udtrykke det her areal på en eller anden måde? Det her areal af de to kasser? Ja, det kan vi sagtens. Det er jo bare arealet af et rektangel. Så det har altså en eller anden bredde. Den er delta x. Og skal vi lige skrive grøn? Nej, jeg tror bare, vi holder den lige på sort her. Så vi siger lige delta x gange med, og det har en højde. Men det er gået op til højden, den grønne. Det har højden f af x. Godt. Jamen på den anden side herovre, så kigger vi op. Det har også bredden delta x. Den kasse herovre, delta x gange med. Så siger jeg, hvor højt skal vi op her? Jamen her, der skal vi op til højden f af x plus delta x. Så det går vi ind og skriver her. F af x plus delta x. Godt. Nu var det faktisk ikke så lang tid, før vi er i mål. Godt. Jamen når vi kigger på det, vi har stående her, og så siger vi, må vi regne lidt rundt på det, vi kigger herop på det, vi godt vil frem til. Jamen der står sådan et eller andet her, der står næsten det, der står her. Ups, der mangler bare lige at blive divideret med delta x. Men så er det heldigt, der står delta x her og her. Godt. Nu skal vi altid lige passe på, når vi dividerer med ting. Vi skal altid sørge for, at tingene ikke er 0. Og hvis de nu er negative, så skulle vi til at vende ulighedstegnene. Men det her stykke, vi sagde, at vi gik et stykke til højre, så tallet er altid positivt, og det er altså heller ikke 0. Okay? Så vi må godt dividere med delta x, uden der sker noget. Så det gør vi. Så står der f af x mindre end eller lige med a af x plus delta x der, minus a af x. Så har vi jo lige divideret med delta x. Godt. Det skal vi selvfølgelig også gøre med hensyn til den ulighed, der er herovre på højre side. Så der ender delta x er jo divideret væk, og der står f af x plus delta x. Godt. Nu er vi snublende tæt på, fordi nu har vi faktisk det udtryk her, som også var heroppe. Så vi har faktisk mulighed for at opnå, at der kommer til at stå a-mærke af x, altså når vi differentierer af x, men vi skal bare lade delta x gå mod 0. Det skriver jeg herude til højre. Delta x gående mod 0. Så vi skriver lige når delta x går mod 0. Jamen hvad er der så med det her? Det nærmer sig, nu går jeg ved godt, pilen går nedad normalt, at vi må gå henad, men det gælder stadig ikke. Det er bare en anden måde at skrive det på. Godt? Men det nærmer sig så a-mærke af x. Godt. Nu skal vi også kigge på, at vi har lavet delta x gå mod 0. Så vi kigger lige på den her over. Hvad sker der med den? Jamen, hvis delta x går mod 0, så forestiller vi os lidt, at der står 0. Jamen, så står der faktisk bare f af x her. Ja, og herover der står f af x. Det afhænger slet ikke af delta x. Så det må nærme, eller er hele tiden f af x. Godt. Heroppe der stod, at det her var altid mindre end eller lige med det her. Og vi har ikke sagt noget om, hvornår det gælder, om delta x må være dit og dat. Det eneste ved det her, delta x skal være større end 0. Så selvfølgelig der er en grænseovergang her, og i virkeligheden så er der et virkelig flot og smukt bevis, der hedder klemmelemmaet, som kunne bruges her. Det er godt nok også noget, vi lærer op på første år på universitetet, men det ændrer ikke på, at det kunne være flot lige at have med. Godt. Så vi siger, f af x det er altid mindre end eller lige med det her, og igen, a-mærke af x er mindre end eller lige med det, der står herovre. Lad os lige prøve at stoppe op og kigge, hvad er det, der står her. Jamen, der står f af x er mindre end lige med a-mærke af x, som er mindre end eller lige med f af x. Jamen, det kan jo kun lade sig gøre, hvis den her rent faktisk er lige med f af x. Så vi kommer frem til, a-mærke af x er lige med f af x. Boom! Sådan der. Nej, jeg synes selv, det er et enormt flot bevis det her, så det vil jeg næsten bare lade stå hen for sig selv. Og så vil jeg sige, at
Måske laver vi nogle flere film, der viser lidt om, hvordan vi kan integrere nogle lidt svære ting. Lige nu har vi kun ligesom bevis, hvorfor det virker. Selvfølgelig kun for en voksne funktioner. Der er nogle ting, vi ikke helt har talt om, men det kan vi altid se på til den tid. Jeg vil sige tak for nu.